fucking ude. Der er 4 linjer til hver. MC Olli, du får lov at starte. 2 minutter. Yo, jeg battler Monte Carlo. Nintendo, undskyld, jeg battler Super Mario. Yo, fuck it, hold kæft, du skulle komme igen så. Din stil døde fra et par år siden som Nintendo. Yo, hold kæft, hvor er du pinlig. Jeg er Super Mario, men jeg knaller din dame med Luigi. Yeah, så check det, du ved følge mine instrukser. Jeg som Super Mario, pisse lækker i håndværkerbukser. Jeg piller mig fra hinanden, jeg er en charlatan. Han sagde, at min rim, de var lidt til skraldespand. Men jeg vinder battlen, der jeg har papir på. Apropos mail, han skriver lige til min papirkode. Jo, det er klart, at du er en fail. Jo, jeg tror, at you got mail. Jo, men det er klart, du bliver glemt. Dit fjæs ligner en draft, som der aldrig blev sendt. Efter den her battle kommer han til at ligge stille. You got mail, det er den film, han spiller pik til. Mit far startede han om en PC. Efter i aften, så står der fucking Fight Night Champ på mit CV. Ja, Fight Night Champ på dit CV. Men du er fucking grim til at blive vist i TV. Fuck skraldespand, du er ikke mere slem. Jeg har aldrig været på en losseplads, men du kunne invitere mig hjem. Jo, fuck it, det kan du ikke bruge til nogen. Losseplads, hans rim, den fandt han på en genbrugsstation. Jeg rapper ikke en skraldespand, jeg er ikke en charlatan. Du ligner Harry Potter, når jeg har givet dig en iPad. Jo, det er klart, at du ved, at du er slem. Genbrug, lad nu være at snakke om din rim igen. Jo, mit navn er Monte Carlo. Fuck Harry Potter. De pikker så lige, mens du tror, den havde usynlighedskappe på. Jo, fuck it, det var fucking sygt, G. Jo, ærligt talt, min pik, den er nærmest ikke usynlig. Jeg er fucking ondt. De kunne kalde mig for Voldemort. Hans pik, den er så slap, de burde kalde ham for Dumbledore. Jo, det er klart, at du skal væk. Jo, jeg er nice ligesom Dumbledores skæg. Jo, jeg er nice ligesom Dumbledores skæg. Nej, du ligner bare en fucking grim version af Snape. Lad mig spørge, den er battle, kunne I lide den? Jeg er ligeglad, hvem der vil. København tager titlen. Ja, tak. Lad dig med dig op for Monte Carlo. Lad dig med dig op for MC Olli. Kom nu, tag med. Jeg skal lige høre. Monte Carlo vandt du den her battle? Det skal du ikke til Oscar for, det er sgu ikke med. Vandt du den her battle? Jeg synes, Carlos var fantastisk, men jeg synes, jeg vandt. Det vil sige, at vi nu skal rundt til dommerne og høre, hvad de siger. At de har siddet og monteret med rynker i panden og tænkt. Jeg kan allerede nu sige, at det er en 2-1 afgørelse, så det har været rigtig tæt. Hvis de her vil være så venlige at komme ind, så jeg kan fortælle, at med dommerstemmerne 2-1 hedder Fight Night Champion 2011 MC Olli! lige gøre det den her vej ud. Ja. Fedt. Ja.
Olli, jeg kunne godt lige tænke mig at høre, om du ikke lige har et ord eller to at sige til alle de folk, der har været her i aften. Det starter standard. Tak til min mor og min far. Jeg elsker jer familien. Derudover tak til alle, der har støttet mig, mine venner. Fucking tak til Monte Carlo. Vi har trænet sammen hele vejen igennem, og vi lavede en aftale om det skulle i den her finale. Det er for vildt. Derudover en tak til alle jer, der mødte op. For sygt, mand! Og derudover, så vil jeg gerne sige tak til Primo Entertainment bag Fight Night. KB han brændte. De fandt på noget nyt. Folk sagde, at de unge rapper kan ikke finde ud af rap. Det er kun de gamle. De tog chancen. Og jeg synes også, at vi unge, vi greb chancen i aften. Så fucking tak til Fight Night, og tak for jeres stemning, mand! Skal vi lige have en her, hvor fucking her til at spille af på? Skal vi? Vil du, eller skal jeg? Det skal du kraftedeme være med til. Så lad mig høre den sidste gang. Hell motherfucking yeah! Hele vejen! Og tusind tak til alle jer, som er kommet her i top 1 og bevist, at Fight Night ånden lever i allerbedste velgående. Vi kan brænde KB-hallen ned, men Fight Night ånden kan vi kraftpedalerne ikke fucking rundt med. Jeg ved ikke, hvor vi er hen næste år, men jeg er sikker på, at lige meget hvilke video vi vælger ind til, så vil Fight Night ånden være der igen, og vi får en fucking forrygende aften næste år, 2012. Tusind tak, fordi I kom og bakkede op om, det er vi rigtig, rigtig glade for. Det sætter vi utrolig stor pris på. Nu er der afterparty nede i barområdet med DJ Face Fight. Vi ses i bar.